I denne podcast har InsightView.dk talt med Andreas Mølmose, som er forsker og underviser i kunstig intelligens ved Aalborg Universitet. Det sker på baggrund af et glimrende foredrag med Andreas, som InsightView deltog i sidste år. Den væsentligste grund til at tage med Andreas er dog, at han har ansvaret for at uddanne den nye generation af softwareingeniører inden for kunstig intelligens, som skal hjælpe med at intensivere brugen og udvikling af fremtidens kunstig intelligens. Først tak, Andreas Mølmose, for at deltage i den her podcast. Jamen selv tak. Måske er det på sin plads at starte med en kort definition af, hvad kunstig intelligens AI egentlig er. Ja, altså det er et stort spørgsmål, fordi for at kunne definere kunstig intelligens, så er man nødt til at kunne definere intelligens, og så skal man nok i virkeligheden hellere snakke med nogle filosofer, end med nogle softwareingeniører som mig. Der er ikke nogen, der har en klar definition af, hvad intelligens er. Men sådan som jeg ser på kunstig intelligens, jamen så handler det om at have nogle algoritmer, der træffer en beslutning på baggrund af data. Så vi sender noget data ind, algoritmerne ser på det, og så træffer de en selvstændig, kan vi sige, en udstrækning beslutning. Hvornår begyndte AI egentlig? Altså, hvordan har den udviklet sig til, hvor den er nu? Kunstig intelligens har en forbløffende lang historie. Altså, alle mennesker troede jo, at kunstig intelligens blev opfundet for 1,5 år siden, da ChatGPT kom frem, men det er jo slet ikke tilfældet. Altså, man begynder med at tale om det i 1950'erne. Allerede så småt i 40'erne kommer de første elektroniske computere, dem kan man programmere, og derfor så er der jo hurtigt nogle nørder som mig, som tænker, så kan vi programmere dem til at træffe en beslutning på baggrund af en sensorværdi eller et eller andet. Og så bliver det mere formaliseret i 50'erne, hvor man begynder at udvikle de første metoder, og det er faktisk, altså der i 50'erne udvikler man noget, der hedder en perceptron, og det er faktisk forgængeren for de neurale netværk, vi har i dag. Så selv de metoder, vi bruger i dag, har faktisk 70 år gamle rødder. Så er det bølget lidt op og ned, så var der meget optimisme i 60'erne, og så var det svært at få det til at virke, og så døde det lidt ud igen. Så meget optimisme i 80'erne, og så var det svært at få det til at virke, og så var der meget optimisme, måske omkring .com-boomet, ikke? Og så døde det ud igen. Og nu er der igen meget optimisme, så det bølger op og ned. Men hvorfor er så hypen der nu, når nu, som du siger, AI har været der længe? Jamen det er jo helt tydeligt på grund af ChatGPT. Noget af det sådan er, det er det man jo egentlig mange siger om ChatGPT, som er lidt inden for faget her, det er at ChatGPT i sig selv er ikke noget teknologisk gennembrud, men det er et gennembrud inden for brugerinterfaces. Fordi det der ligger under ChatGPT, det er den her GPT-model, og GPT-3-modellen, ChatGPT kører på GPT 3.5, men GPT-3-modellen var offentligt tilgængelig allerede siden 2019. Og det vil sige, at folk, der ligesom var inden for det her fag, de havde prøvet GPT-3 og set, hvor fascinerende god den var til at færdiggøre tekst. Det store gennembrud, der kommer med ChatGPT, det er, at der har man instruction-tunet, den hedder det. Det vil sige, at man har fået den til at forstå spørgsmål og kommandoer. Og det vil sige, at nu kan du pludselig have en samtale med den her sprog-AI, som før i tiden kun kunne færdiggøre tekster. Og vi mennesker er jo således indrettet, at vi troede, at sprog var forbeholdt mennesker. Man ved selvfølgelig godt, at delfiner kommunikerer lidt og sådan noget, men vi mennesker tænker alligevel, at sprog, det er unikt for mennesker. Men nu kommer der pludselig en maskine, der kan sprog. Og når der kommer noget teknologi, som pludselig kan noget, som vi troede, det er kun mennesker, der kan det her, og det er kun mennesker, der kommer til at kunne det her. Så er det jo klart, at det sætter en masse bølger i gang, og det er klart, at det påvirker alle, fordi ingen troede, at computerne kunne gøre det her. Men processerne er det samme, som det altid har været. Det er bare hastigheden i de processer. Ja, det kan du sige. Altså, selvfølgelig har der også været nogle algoritmiske gennembrud, og man ville aldrig kunne have lavet ChatGPT for 20 år siden. Der er nogle ting, der skal være på plads selvfølgelig. ChatGPT virker kun i kraft af at have meget hurtige computere, som vi først har fået nu her. Og det virker kun i kraft af at have rigtig, rigtig meget data, som vi først skal indsamle nu her, fordi internettet har eksisteret i 30 år. Ikke? Så de to skal ligesom være på plads. Og så er der selvfølgelig også nogle algoritmer, der skal blive bedre. Men grundlaget for de algoritmer har været lagt, kan man sige, i 50'erne. Så var der rigtig meget forskning i det her neurale netværk i 80'erne. Og så igen fra 2012 og fremad fik de et stort gennembrud i neurale netværk inden for billeder. Og det var primært på grund af hurtigere computere og mere data, fordi den gennembrudsalgoritme, der kom i 2012, som hedder AlexNet, det var faktisk bare en lettere ændret indpakning af algoritme fra 1989. Men siden man så fik det gennembrud i 2012, så er der sket en hel masse. Altså man har opfundet en hel masse nye algoritmer, så på den måde er vi blevet bedre. Det er ikke fordi, jeg siger, at alt det har eksisteret altid. Selvfølgelig bliver vi bedre hele tiden. Men det har været på trapperne i lang. Andreas, du underviser på Aalborg Universitet, dem som skal videreudvikle og implementere AI i hverdagen. Og jeg ved, at du også er specielt interesseret i industriel computer vision og selvkørende biler osv. Hvordan forventer du, at AI vil ændre de traditionelle sektorer som finans, sundhed, undervisning, produktion og andre sektorer? Jeg er ikke en af dem, som sådan tror, at nu kommer AI, og så vender vi hele samfundet på hovedet.
sådan tror jeg, der er meget få udviklinger i samfundet, der fungerer. Men samtidig tror jeg, at vi vil se, at hvis vi om 10 år kigger tilbage, så vil AI være integreret så mange steder, at vi slet ikke vil kunne forstå, hvordan vi klarer os uden. Altså lidt ligesom vi er begge to gamle nok til at kunne have husket tiden før smartphonen. Så vi ved, at man kunne godt leve et liv uden at have en smartphone med Google Maps i lommen og konstant adgang til internettet. Det til trods, så kan vi godt nogle gange tænke over, hvordan var det lige, man gjorde det? Og jeg tror, vi vil se den samme effekt med kunstig intelligens. Så kunstig intelligens bliver fuldstændig lige så revolutionerende som internettet, men ligesom internettet, der ligesom, altså det startede vel i slut 70'erne, ikke, og blev sådan offentligt tilgængeligt i 90'erne, ligesom internettet tog meget lang tid med at ændre, hvordan vi gør alting, men i dag har ændret, hvordan vi gør alting, så vil AI være det samme. Altså vi vil se det integreret i små bider, hister her. Dem, der lige kan bruge det, der virker nu til deres job, de vil integrere deres job. Dem, der ikke lige kan bruge det nu, de vil måske glemme det lidt. Men det vil stille og roligt blive en del af, jamen snart sagt alle jobs. Det virker som om, at det er specielt meget små virksomheder, der kan bruge det her i begyndelsen, eller er det en forkert konklusion? Jeg tror egentlig, at det har meget brede anvendelsesmetoder. Man kan sige, at små virksomheder har den fordel, at siden ChatGPT er kommet, og også nogle af de billedalgoritmer, der er blandt andet noget, der hedder Segment Anything, og forskellige andre ting, som er kommet ud over de sidste 3-4 år, gør pludselig AI meget mere tilgængeligt for de små virksomheder, end det før har været. Så før i tiden, der skulle man gerne have en stor R&D-afdeling, der havde 10-20 folk som mig ansat, og det er jo selvfølgelig ekstremt dyrt at holde kørende, og derfor var det forbeholdt de store virksomheder at lave noget som helst med kunstig intelligens. Nu er det blevet demokratiseret, fordi alle har adgang til at bruge kunstig intelligens. Så jeg vil snarere sige, at nu kan de små virksomheder også bruge det. Hvor ser du umiddelbart de allerstørste gevinster ved AI? Eller sagt på en anden måde, hvilke sektorer vil sandsynligvis opleve de største forandringer selvfølgelig af AI, og hvorfor? Altså jeg tror AI, i hvert fald på kort sigt, bliver en produktivitetsbooster på linje med lommeregneren. Ikke? Altså hvis vi ser tilbage på, det har vel været i 60'erne og 70'erne, at lommeregneren sådan blev en ting, så før lommeregneren, så sad bygningsingeniørerne med en regnestok og en stor tabel, når de skulle finde ud af, hvad sinus og cosinus var. Og det er der jo ingen bygningsingeniører, der gør i dag. Og de få bygningsingeniører, der måtte have været, som holdt fast i regnestokken og deres tabelopslag, jamen de er jo blevet udkonkurreret af bygningsingeniører, der godt gider bruge en lommeregner, fordi alt går bare hurtigere, når man gør det. Tilsvarende tror jeg, vi vil se, at jeg tror ikke, der vil være mange jobs, der sådan decideret forsvinder. Men der vil være mange jobs, hvor, altså hvis du er advokat, så bliver du ikke erstattet af en kunstig intelligens, men hvis du er en advokat, der nægter at bruge kunstig intelligens, så bliver du erstattet af en advokat, der godt gider at bruge kunstig intelligens, for han vil simpelthen bare være mere effektiv. Han vil kunne nå mere i løbet af sin arbejdsdag. Så man skal fokusere lige så meget på dem, som ikke bruger det, som dem, som bruger det? Ja, det kan du sige. Altså, jeg synes, dem der ikke bruger det, mister noget, eller altså bliver nemmere at kunne blive udkonkurreret. Hvilke brancher er allerede i gang med at integrere AI i deres kerneforretninger, som du ser det lige nu? Altså der, hvor vi ser det især, det er jo i industrien. Altså i al styring af robotter, der er noget AI involveret. Så det er lige fra palletering af produkter til MIR-robotter, der kører rundt på et lager og flytter ting, til automatisk maling af stålspær. Alle sådan nogle ting. De har jo arbejdet med automatisering i mange år, og noget automatisering kan man lave uden kunstig intelligens. Det har man selvfølgelig gjort op gennem 80'erne og 90'erne. Og stille og roligt ser vi i takt med Industri 4.0 og så videre, og nu hedder det 5.0, at man gerne vil kunne skræddersy produktionen mere. Og det gør, at automation uden AI bliver meget sværere. Men når vi så får AI med, så kan vi få nogle meget mere fleksible produktionssystemer. Så det er nok dem, der sådan er længst frem i skolen. Mener du, det bliver benyttet nok, det du ser rundt omkring i dag? Det er et godt spørgsmål. Altså, jeg vil sige det på den måde, at jeg tror, der er masser af potentiale. Jeg tror, der er rigtig mange steder, hvor man kunne bruge kunstig intelligens, hvor man ikke er kommet i gang med det endnu. Og det skyldes jo blandt andet, at for langt de fleste mennesker, så er kunstig intelligens et ret fluffy begreb. Det er svært at forstå, hvad det er, og hvordan kommer man lige præcis i gang med det. Og det ser jeg jo så blandt andet som min mission at prøve at få det gjort afmystificeret en lille smule. Så jeg tror bestemt, der er et stort potentiale. Det er ikke dermed sagt, at AI kan erstatte alle processer eller indsættes alle steder. Men hvis man ved lidt mere om, hvad det er, så får man nemmere ved at pinpointe de steder i ens virksomhed, hvor man kan udnytte. Hvilke typer er det af jobs, som kan blive skabt, og hvad er det for nogen, der vil forsvinde? Jamen det er interessant at se på det fra to vinkler. Altså traditionelt, når vi snakker om automation i industrien og AI, så er det de her sådan low-level blue-collar jobs, ikke? Altså folk, der har en eller anden
repetitiv, gentagende arbejde med at flytte nogle produkter fra et transportbånd over til en palle. De vil på sigt blive afskaffet, de jobs, eller erstattet, kan man sige, og så må man håbe, og det tror jeg nu på, at så må de folk finde noget andet at lave, ikke? Til gengæld så har man ikke et lige så ringe arbejdsmiljø og bokse med osv. Men med ChatGPT og lignende, hvor robotterne også begynder at kunne sprog, jamen så ser vi jo faktisk også, at det er folk i den anden ende af arbejdsmarkedet, dem der har sådan traditionelle kontorjobs, som handler om at lave noget tekst og fremstille programmering også, altså som jeg selv laver, det bliver også, der har man jo også assistenter, der gør det meget nemmere at programmere og gøre en programmør meget mere effektiv. Så der ser vi sådan folk i den anden ende af arbejdsmarkedet, hvor jeg tror en elektriker eller en tømrer vil blive langt mindre påvirket af den AI, vi ser nu, fordi det er svært at erstatte dem nedefra, kan man sige, med robotter, og de har ikke så meget computer- og dataarbejde, hvor man kan sige, de kan blive erstattet op fra ChatGPT. Hvilke etiske overvejelser og reguleringsudfordringer skal investorer være opmærksom på ved investering i AI? Altså, man skal måske primært være opmærksom på, at det hele er lidt op i luften i øjeblikket. AI Act er på vej. Jeg tror ikke, at den endelige ordlyd af AI Act, den er helt fastsat. Kan du lige uddybe AI Act? Ja, så der er mange steder i verden, der kigger på lovgivning inden for kunstig intelligens. EU er dem, der er længst fremme i skoene, og de forhandler om noget, der hedder AI Act. Og forhandlingerne er som udgangspunkt færdige, men juristerne er ikke færdige med at skrive den endelige tekst til den her AI Act, som skal danne grundlaget for lovgivning i alle europæiske lande, for hvordan man kan og må bruge kunstig intelligens. Jeg har hørt jurister sige begge, altså to diametralt modsatte ting. Nogle siger, at det her kommer til at betyde rigtig, rigtig meget. Andre, og det er nok det, jeg faktisk stoler mest på, det er, at AI Act i sig selv siger ikke så meget. Men det AI Act understreger, det er, at almindeligt produktansvar gælder også for AI-baserede løsninger. Og så kan man sige, okay, så er alt jo bare ved det gamle. Men det er det faktisk ikke, fordi der er en hel masse med, hvem har ansvaret for en given beslutning. Hvem kan forklare, hvorfor en beslutning bliver truffet, som de her AI-systemer faktisk ikke er så gode til. Men juryen er stadig ude, fordi teksten er ikke skrevet færdig. Og hvis vi skal runde af, så i USA har de ikke noget lovgivning endnu, men Joe Biden har været ude med en executive order omkring brug af kunstig intelligens, som bærer præg af at være meget hastigt skrevet, og der er nogle ting i den, hvor man sådan, jeg havde en af mine postdocs, kunne lige pointere, at de siger, at der skal være fingeraftryk i alt, hvad der er genereret af AI, så man kan genkende det, men den her artikel fra sidste år beviser, at det er matematisk umuligt. Så der er en masse tegn på, og der er sådan nogle meget specifikke krav med, at hvis man bruger lige præcis den her computerchip, så sådan og sådan. Og det er jo også noget, altså til næste år hedder computerchippen noget andet. Så der er tegn på, at de halter noget bagefter i USA. Så der er mange steder i verden, vi ikke har hørt noget fra, og så i Kina har de også noget lovgivning. Blandt andet, som gør, at i Kina har de ret hård lovgivning om, hvad de her kunstige intelligenser må sige og ikke må sige, for eksempel, og så videre. Og det er jo som regel for at beskytte kommunistpartiet jo, men det er sådan en helt anden sag. Fuldstændig, ja. Lad os gå lidt dybere i det. For nylig så lavede OpenAI og Axel Springer-koncernen en aftale, som gør, at OpenAI må bruge indhold fra Politico.eu mod betaling. Ret stor betaling faktisk, og ved at lave referencer til Politico.eu. Andre medier, de sagsøger OpenAI for brud på ophavsrettigheder, fordi de anklager OpenAI for at kopiere deres data og bruge dem over for deres egne kunder. Har disse medier og andre firmaer en sag i forhold til OpenAI? Det er der ingen, der ved. Fordi som netop outlinet, så er de her regler findes ikke rigtig endnu. De er på vej. Og det vil sige, ja, vi kan lige bakke tilbage og sige, når man skal lave en kunstig intelligens, så er det baseret på noget, der hedder machine learning, eller maskinlæring på dansk. Det vil sige, man opbygger ligesom skelettet af et computerprogram, men det kan ikke i sig selv noget. Det kan derimod tage imod en hel masse data, så kan det lære af den data, og så kan det noget. Så det vil sige, at ChatGPT kan ikke skrive noget tekst, hvis ikke den har set en hel masse tekst på forhånd. Hvor kommer det tekst så fra, kunne man spørge. Altså det er ikke nok, at jeg sætter mig ned og skriver noget tekst, fordi vi skal have milliarder af ord. Så der er jo kun et sted, man kan søge hen, og det er på internettet, hvor der er en hel masse tekst, og meget selvfølgelig også scanninger fra biblioteker osv. Så er der juridisk set to modsatrettede argumenter. Det som dem, der sagsøger OpenAI siger, det er, hov, I har jo brugt vores materiale uden at spørge om lov. Det har vi copyright på. Det må I selvfølgelig ikke.
Og derfor mener de, at de har en standing for at sagsøge. Og det er ligesom det argumentet. Og ved første øjekast, så lyder det jo sådan set plausibelt nok. Modargumentet, som er det OpenAI og andre fremfører, det er, ja, men vi har jo ikke taget og kopieret jeres data. Vi har taget jeres data, vist det til algoritmen, og så har vi pakket det væk igen. Så det svarer fuldstændig til, når jeg går ned på biblioteket, så låner jeg en bog, jeg læser den, og så bliver jeg klogere på matematik. Så afleverer jeg bogen igen. Det er der jo ingen, der synes er forbudt. Den gør det bare lidt hurtigere. Det kan man så sige. Den gør det lidt hurtigere. Den gør det også på en del flere bøger, end jeg ville kunne overskue og have i mit hoved. Ikke? Så både kan den læse bøgerne hurtigere, den kan også huske flere bøger, end jeg kan. Men det er jo vigtigt at forstå, at sådan en tekstgenereringsalgoritme, man kan snyde den i få tilfælde. Men som udgangspunkt, så kopierer den ikke teksten, den har set før. Den genererer noget helt ny tekst. Når jeg stiller ChatGPT et spørgsmål, jamen så kommer noget tekst ud, der ikke eksisterede 15 sekunder før. Så derfor har dem, der publicerer tekst, ikke et argument i at sige, at de krænker deres copyright ved at kopiere det tekst, for det gør kunstig intelligens ikke. Og hvilket af de to argumenter, der kommer til at holde i retten, det er der simpelthen ikke nogen, der ved endnu. Der er masser af retssager over hele verden, selvfølgelig især i USA, og det har vi ikke et svar på. Hvem ejer det billede, som jeg for eksempel laver på AI, altså OpenAI? Skal jeg lave en kildeangivelse? Altså, hvis man læser deres licensaftaler, og i øvrigt er betalende kunde hos OpenAI, hvis man laver et billede, eller betalende kunde hos Midjourney, hvis man laver et billede der, altså så siger licensbetingelsen, at du ejer det, du har lavet. Det vil sige, at du har rettigheder til at bruge det, du har lavet. Det betyder jo ikke, at hvis du nu har lavet noget, som rigtig meget ligner noget, Monet kunne have malet, jamen så kan Monet selvfølgelig godt komme efter dig for at have krænket hans trademark, eller så hans stil. Men hvis ikke, altså forudsat at du ligesom ved, det billede, jeg har genereret, det er ikke noget, der ligner noget, nogle andre har lavet alt for meget, og det kan man for eksempel undersøge ved at lave sådan en baglæns billedsøgning på internettet, jamen så har du ret til at bruge det. Det der så også er, det som er flipside af det her, det er, at copyright-organerne rundt omkring i verden, både i Europa og USA, de siger, at du kan ikke få copyright på noget, en algoritme har lavet. Men mindre du har lavet det, jeg tror de kalder det en substantiel transformation. Så medmindre du så bagefter har taget billedet ind i Photoshop og ændret det drastisk på en eller anden måde, eller du bruger billedet som en del af et andet design eller noget stil, så har du ikke copyright på det. Så det vil sige, at du har ret til at bruge det, men alle andre kan i princippet også godt bruge det, medmindre du kan bevise den her substantielle transformation. Så stadigvæk en form for gråzone, det hele? Ja, det kan du sige. Hvordan beskytter jeg så mine data, når jeg bruger OpenAI? Jeg beder OpenAI om at hjælpe mig med at lave en artikel, hvor jeg giver den en masse input, men den kan ikke lave den artikel, uden den får de her input. Ejer jeg de input, eller bruger dem de input andre steder? Der er mulighed for, at den bruger de input. Du kan gå ind i ChatGPT's settings, og så kan du ligesom sætte hak i, lad være at bruge mit input til at gentræne algoritmen på. Men som udgangspunkt, så forbeholder de sig retten til at bruge dit input til at gentræne algoritmen. Men hvis du klikker der, så lærer den jo heller ikke noget af den måde, jeg arbejder på. Nej, det vil den formentlig heller ikke gøre alligevel. Fordi når de siger træne algoritmen, så er det noget, de gør måske en gang om året. For det er ekstremt dyrt og ekstremt tidskrævende. Altså det koster millioner af dollars at gentræne algoritmen. Så det er ikke sådan, at når du skriver, at du hedder Karsten, at så lærer den, at du er Karsten. Det kan man angive på andre måder. Men det, man skal være meget opmærksom på, det er, at uanset om man har sat hak i det kryds eller ej, jamen så sender du jo noget data til en server i USA. Så hvis du indsætter noget personfølsom data, der falder ind under GDPR, jamen det er faktisk ulovligt, det må du ikke gøre. Hvis du skal det, så er du nødt til at købe dig til nogle andre versioner af det. Så hvis vi lige tager ChatGPT, jamen så er der både en ChatGPT Enterprise version, som man kan købe sig adgang til, og Microsoft har også noget, der hedder OpenAI Services, fordi Microsoft har investeret i OpenAI, hvor Microsoft kan garantere, det du skriver ind her, bliver der ikke trænet på, det du skriver ind her, kommer ikke på server uden for EU, og så videre, og så videre, så videre. Så hvis man som virksomhed skal bruge det her til følsomme data, så vil jeg meget anbefale, at man kigger i den ret. Så hvad er risikoen generelt, kan man sige, for virksomhed ved at bruge AI? Altså hvis vi lige skal sætte en sløjf på det med gentræning, så vil sige, hvis ikke du sikrer, at de følsomme oplysninger, du putter ind i ChatGPT, ikke bliver brugt til indtræning ved hjælp af nogle af de værktøjer, vi lige har snakket om, jamen så risikerer du jo, at dit nye produktdesign, eller dit nye produktnavn, eller detaljer om det produkt, bliver rullet ind i noget træningsdata, som gør, at OpenAI, eller at ChatGPT lærer det her, det vil sige, at når nogen så stiller et spørgsmål til den senere, så kunne den potentielt komme ud med det. Jeg tror, det er usandsynligt. Altså, jeg vil ikke gøre det, men jeg vil heller ikke være bange for at skrive mit CPR-nummer ind, fordi jeg tror ikke, den vil
lære det som sådan. Det er bare en lille bitte træningsbid blandt milliarder af ord. Så hvorfor skulle den huske lige præcis den lille detalje? Men der er en risiko for det. Altså Apple har for eksempel forbudt brug af ChatGPT, fordi de er bange for, at deres produktnyheder, de slipper ud den vej rundt. Nu er min målgruppe er jo folk, der forvalter dine og mine penge, vores pensionspenge. Hvordan kan investorer bedst vurdere potentialet i virksomheder, der integrerer AI i deres strategier? Og jeg tænker også på virksomheder, for hvem AI kan blive en eksistentiel trussel. Altså det er et godt spørgsmål. Man kan sige helt generelt, så er de her analyser jo svære at lave, og det ved du garanteret mere om, end jeg gør. Jeg tænker, hvis det er en altså alle virksomheder, de skriver jo AI i alt, hvad de laver lige nu. Og for det første, så vil jeg måske lige have et kritisk blik på at sige, hvad er det faktisk, de laver? Og altså bruger de nogle af de her machine learning algoritmer? Altså ved de faktisk noget om AI? Eller er det bare et buzzword? Fordi AI er jo så diffus en term, at man kan klistre det på næsten hvad som helst. Så det vil være en ting, man kunne være sådan lidt, hvor man skal være lidt skeptisk. En anden ting, jeg kunne være bekymret for, det er firmaer, som bare er hvad kalder man det på dansk? Vi kalder det en thin wrapper, altså der bare pakker en anden service ind. Så det er jo sådan, som firma kan man købe sig adgang til at bruge ChatGPT, og så kunne jeg lave en hjemmesidefront, hvor der står, jeg har ChatGPT for advokater, men så gør jeg i virkeligheden ikke noget andet, end at jeg bare sender min tekst videre til ChatGPT, og så kommer med et svar. Og det kan jo godt være, at man så kan pakke det lidt pænt ind, og så har du en virksomhed, men det er jo ikke nogen, der ved noget om AI. Det er nogen, der kan lave en hurtig hjemmeside. Så jeg tror, jeg vil prøve at se på, at er det nogle virksomheder, der faktisk har ekspertisen til at lave noget AI selv, eller så er det noget, og så har de ikke nogen voldgrav omkring det, de laver, fordi så vil alle andre også kunne gøre det. Så du kigger på indpakning. Ja. I Vesten så er der skabt en frygtstemning omkring AI, det er du nok heller ikke i tvivl om, som jo næsten altid sker med hensyn til nye teknologier, men jeg mener, at kunstig intelligens kan måske blive den vestlige verdens redning, specielt EU-landene. I dag der står EU-landene over for nogle kæmpestore demografiske udfordringer, hvor udbuddet af folk i den erhvervsaktive alder falder ret drastisk. Er AI ikke bare præcis, hvad vi skal bruge, og ikke mindst i fald vi skal gøre os uafhængige af Kina for eksempel? Altså jeg kan da i hvert fald ikke se nogen grund til ikke at bruge det. Vi skal selvfølgelig huske på, at AI er jo ikke noget, der er specifikt for Europa, og måske næsten tværtimod. Altså vi har fremragende forskningsinstitutioner i Europa, der arbejder inden for det her. Men vi må også sige, at hovedvægten af forskningen og udviklingen, både forskning på universiteter, men også forskning i regi af private virksomheder, kommer fra USA. Men ikke dermed sagt, at det ikke er fornuftigt at også udnytte det. Altså man kan sige, hvis AI, som jeg sagde for lidt tid siden, kan hjælpe os til at blive lidt mere effektive, jamen så kan det selvfølgelig også hjælpe os til at kompensere for den her mangel på arbejdskraft i den aldrende befolkning osv. Så jeg synes, det er godt med en sund skepsis. Det er det altid med ny teknologi. Og selvfølgelig er der masser af ting, man skal være opmærksom på. Masser af ting, hvor man lige skal overveje, skal vi gøre det her? Er det her den rigtige måde at gøre det på? Men når det så er sagt, så synes jeg også, at man bør omfavne det og bruge det i videst mulig omfang. Ja, fordi lige nu fra politisk hold, i hvert fald specielt fra EU's side, virker nærmest som om, at man ligesom vil lægge en spændetrøje på AI. Er det også en risiko? Ja, det kan man godt sige, men politikerne ved også godt, at AI er en stor mulighed. Altså det er ikke så længe siden, var det i sidste uge, var Marie Bjerre, som jo er digitaliseringsminister, ude og sige, at vi skulle satse mere på AI, og vi skulle have mere fokus på at udvikle nogle danske modeller osv., så vi ikke kun læner os op af noget, der kommer fra USA. Så politikerne ved det godt. Jeg tror i virkeligheden nok, at Europa kan få en fordel af at være dem, der er først med den her AI-akt. For der er ingen tvivl om, at alle andre lande i verden kommer til at skulle have noget lignende. Og hvis vi er dem, der er first movers på det, og i øvrigt får lavet noget, der lyder rimelig fornuftigt, og jeg synes, det lyder rimelig fornuftigt, jamen så er det nok os, der kommer til at sætte dagsordenen for, hvordan skal de her systemer være indrettet. Plus at Europa trods alt stadigvæk er så stort et marked, at alle udbyderne af det her, der er en enkelt prominent undtagelse, Anthropic, der har besluttet sig for ikke at gå ind i EU. Men altså alle udbyderne af det her er nødt til at tilpasse deres systemer, så de passer til det europæiske marked. Så jeg tænker måske faktisk, vi kan have en fordel i, at vi er dem, der er først med reguleringen. Men apropos frontrunner, så kan du sige, på GDPR-siden, der er vi også frontrunner. Men set som en lille virksomhed, så er det en kæmpe belastning. Jeg var til et oplæg om AI Act med en jurist fra Københavns Universitet, og hendes første slide var, AI Act er ikke den nye GDPR. Altså hun synes det er, og igen, jeg er jo ikke jurist, så det er ikke fordi jeg er super ekspert på det her område, men hun synes det var en overgivet frygt. Altså AI Act virker mere fornuftig end GDPR i sin implementering. Okay, vi har været inde lidt på det, men som jeg sagde, nu er min målgruppe, det er jo primært dem, som forvalter din og min pension, så
De finder jo interessant, om du kan identificere nogle af de mest lovende gennembrud i AI-teknologien i den nærmeste fremtid. Altså der er jo ingen tvivl om, at det her med de store sprogmodeller, det er selvfølgelig et stort gennembrud. Kan du uddybe lidt med de her sprogmodeller, hvad de går ud på? Ja, sprogmodeller, det er det, der ligger under ChatGPT for eksempel. Så en sprogmodel er en matematisk formulering af, hvordan ord hænger sammen, så det giver sammenhængende sprog. Så GPT-modellen, som ligger under ChatGPT, det er selvfølgelig, og det er et eksempel på en sprogmodel, og der findes mange, mange andre. Der er en, der hedder Llama, som er open source, som kommer fra Meta, altså Facebooks parent company, og så er der en ret kendt new kid on the block, der hedder Mistral, der kommer fra Frankrig, som tyder på også at blive rigtig, rigtig god. Så selvfølgelig skal man holde øje med nye udviklinger inden for de her sprogmodeller. Det vi ser i højere og højere grad, det er, at de her sprogmodeller kan komme til at fungere som en form for styresystem for vi kalder det et ensemble af kunstige intelligenser. Så lige nu har man ikke det, der hedder en generel kunstig intelligens. Ingen ved, om vi nogensinde får det. Ingen ved, hvor tæt vi er på at få det. Der kan du finde forskere, der siger alt fra, at det kommer til næste år, til det kommer aldrig. Men det vi har, det er en hel masse specifikke kunstige intelligenser, der er ret gode til det, de gør. Så vi har nogle kunstige intelligenser, der er gode til at lave tekst. Vi har nogle kunstige intelligenser, der er gode til at genkende billeder. Vi har nogle kunstige intelligenser, der er gode til at lave billeder. Vi har nogle kunstige intelligenser, der er gode til at lave lyd, osv. Det vi ser i højere og højere grad, det er, at de her sprogmodeller formår, fordi de er instruction tuned, som det hedder, så de formår at forstå vores intentioner, så forstår de også, hvornår de skal trække på en anden model. Så hvis du beder ChatGPT om at lave et billede, jamen så er det faktisk ikke ChatGPT, der gør det. Så tager ChatGPT fat i en model, der hedder DALL-E, som er god til at lave billeder. Og så viser den så bare det, som DALL-E har produceret. Og på den måde kan vi allerede se med ChatGPT, at vi har spiren af et ensemblesystem, som kan alt muligt. Og det tror jeg, vi vil se eksplodere over de næste 5 år, hvor det vil virke som om, at ChatGPT og konkurrenterne kan mere og mere, men det kan de ikke i kraft af, at ChatGPT bliver bedre. Det kan de i kraft af, at ChatGPT i større grad formår at udnytte alle mulige andre kunstige intelligenser. Så de her ensemblesystemer, det bliver det næste store. Andreas, lige et enkelt spørgsmål her, inden vi slutter. Jeg har læst et eller andet om, at i dag, der baseres AI jo ekstremt meget på menneskelig input, men med tiden, så vil det jo være mindre og mindre menneskelig input, og meget input vil være AI-produceret. Går der hen og bliver en form for indavl ud af det her? Ja, det er et problem. Så det her handler om, det er igen, vi skal have rigtig meget træningsdata, for at de her modeller kan virke. Hvor får vi de træningsdata fra? Det gør vi fra internettet. Når vi fremadrettet vil indsamle træningsdata fra internettet, så vil det jo være forurenet, eller det vil være iblandet en hel masse tekst, som er skrevet af den kunstige intelligens. Så datasæt fremover, som vi henter fra internettet, der vil være kunstig intelligens genereret tekst. Der er masser af forskning, der viser, at det er et problem. Altså der er masser af forskning, der viser, at når man træner de her modeller med data, de selv har lavet, så bliver de dårligere. Og så er der ligesom 2 skoler her. Der er nogen, der siger, jamen i dag eller for et år siden var vi på peak sprogdatasæt. Altså vi får aldrig bedre sprogdatasæt, fordi alt vi kommer til at indsamle fra nu af, vil være forurenet af det her. Og det er muligt. Og så er der nogle andre, der siger, skal vi nu lige klappe hesten? Vi får sikkert udviklet nogle metoder, der gør, at de bliver mere robuste over for den slags. Men de metoder findes ikke endnu. Så det er et potentielt problem, og ingen kan rigtig svare på, hvad der er den rigtige løsning på det, og om der er en løsning. Der tales ofte om energiforbrug i forbindelse med AI. Hvor meget energi bruger eksempelvis et simpelt opslag og spørgsmål på OpenAI? Det er svært at svare på, fordi det er der ikke nogen, der vil fortælle os. Det tætteste, vi har på data om den slags, det er sådan noget med, at Sam Altman, direktøren for OpenAI, han har været ude at sige, at et opslag koster single digit cents. Og så kan man jo prøve at omregne til det, hvor mange kilowattimer er så det. Og det bliver til en del. Altså det er at sige, at et opslag koster flere cent, det svarer faktisk til, at når vi har mange opslag, så bruger det rigtig meget energi. Jeg tror ikke, vi er i nærheden af at bruge lige så meget energi, som datacentre generelt gør. Altså sådan en lidt skjult CO2-udleder, som vi aldrig rigtig tænker over, det er, når vi beder Netflix om at vise en video, jamen så er der en server, der spinner op et sted, og det koster en hel masse energi. Så computerkraft generelt er meget energitungt, og det er AI i den grad også. Der er en masse forskning i, hvordan kan vi gøre det mindre energitungt, fordi det ved folk selvfølgelig godt, at vi gerne vil have. Plus der er også en masse ingeniørteknik i, hvordan får vi så placeret de her server på et sted. Altså Apple har en serverfarm ved Viborg, som blandt andet deler sin overskudsvarme med fjernvarmen i området, og så videre. Så man prøver selvfølgelig at minimere fodaftrykket, men der er ingen tvivl om, at det er meget energitungt. Andreas, hvis jeg forstår dig korrekt, så er der ikke noget at frygte, når vi taler om AI. Er det korrekt?
Nej, det synes jeg ikke, der er. Altså, det er ikke sådan, at vi alle sammen bliver erstattet af kunstig intelligens, eller at Skynet kommer og udsætter menneskeheden. Altså, det er der simpelthen intet, der tyder på. Derfor er det stadigvæk fint at være skeptisk, men jeg synes, man skal både have en sund skepsis, men også have en sund nysgerrighed på det her, for der er masser af potentiale. Tak, Andreas Mølmose, for at tage del i den her podcast. Jamen, det var så lidt. Det var en fornøjelse.